Skal vi ud og fiske, eller? Hvad er det, far han laver lige nu? Prøver? Ja, det kunne man jo godt sige. Jeg tror, han er ved at sætte noget på fiskestængerne, så vi kan fiske. Hey, Johanne, hjælper du ham med det? Jeg troede ellers lige, du holdt noget lige før. Hvad var det der, det var? Hvad var det, vi lavede her, Johanne? Kan du huske, hvad vi kaldte det? Kan du huske, hvad den der hed? En prop. Det var en prop, og hvad var den der ude i enden? En krog. Det er en krog, ja. Og så har vi gjort den klar, sådan at vi bare kan sætte den på heroppe, så den er nem at skifte på. Så har vi puttet den på sådan en lille forfangsholder her. Så har vi sådan en lille sæt her. Så skal vi have... Hvad var det, vi skulle have på den der krog der? Hvad kaldte vi det? Modellervoks. Modeller. Ja, det hedder powerbait. Det er det her. Du kan lige vise det til kameraet. Oj! Hvor er vi på vej hen, Pia? Ned til en sø. Og en bænk, den derovre. Den er meget glat. Er det glat? Ja, ja, der er is på søen. Men hvor er der et hul, vi kan fiske? Derovre ved solen. Hey Johanne, er det første gang, du er ude at fiske med far? Nej. Har du ude at fiske med far før? Ja. Fanget I noget der? Nogle andre fjorde. Okay. Hey, der kommer far. Slæbende med alt vores fiskegrej. Er der ikke noget på, far? Nej, det der, det er bare den der, vi øver os med at kaste med. Åh, Johanne, jeg tror, du bliver sej til fisk. Det kan jeg mærke med den der blå fiskestang. Først skal jeg fiske. Ja. Det bliver spændende at se, om vi fanger noget. Prøv at se herhenne. Hey, far han har allerede spottet fisken, så må vi se, om vi også kan fange den, Johanne. Vi prøver. Tosk. Nej! Jo, vi fanger en stor tosk. Nej, der er ikke en stor tosk. Må jeg også en prøve? Så har vi da fanget noget i dag. Så mors vigtigste job, det er at holde styr på de her tre ting. Nettet. Præsten, den skal mor bruge til at give fisken et gok med. Det glæder jeg mig til. Jeg håber, vi fanger noget. Og den der skal bruge til at få krogen ud med, hvis ikke vi kan med fingrene. Mor har aldrig drømt om at være præst og heller ikke at bruge en. Det var bare lige sådan, pigerne lige klar over det. Nu kommer der altså en rigtig krog på, så nu er det ikke legetøj længere. Eller har du forstået det? Ja. Godt. Johanne, har du forstået det? Der er både en rød, en orange og en blå. Den kan du lige holde. Det er vores øvefisk. Hvad holder du, Ella? En fisk. En fisk? En øvefisk. En øvefisk. Og hvad er det så, der kommer på fiskestangen? En krog. En krog, ja. Ved I, hvad den krog den skal? Den skulle gerne fange en fiskebund. Skal du med hen og kigge det her modellervoks her, Johanne? Ja. Power bait. Jeg vil ikke prøve at røre det. Nej, det behøver du ikke. Det skal jeg nok gøre. Du kan prøve at lukke til det. Ja. Der er ikke... Det er ikke sådan... Jeg vil også gerne prøve. Det er ikke sådan godt. Eller vil gerne prøve at lukke. Det er sådan, man får varmen, Johanne. Jeg bare modellerer. Så? Det skal ikke være for. Skal vi prøve at kaste fiskestangen ud, Johanne? Nej, det skal du prøve. Jeg prøver først. Se om jeg kan noget. Kom, hold, Johanne. Nej, tak. Mor, jeg kan ikke fange noget. Nej, det tager jo lige lidt tid, skat. Mor, hvorfor lyser den rød i toppen? Fordi den filmer.
Hej far. Hej. Hvad laver du? Jeg lige vil gøre min fiskestang klar. Okay. Farvel og tak. Vent den. Så der fiskestangen er ud over vandet. Ellers så får vi den til at sidde fast nede i bunden. Så ruller du bare. Så bliver det. Ja. Så skal vi lige have den op der. Der er ingen. Så stopper vi der. Skal jeg kaste den ud igen så? Skal vi jo hende lige passe på. Mor, du skal holde den her. Pigerne lige gået på tur for at holde varmen. Og det overlader jo børnefiskestangen til mor. Fanger du noget? Nej. Nej. Fanger du noget? Heller ikke. Jeg har haft et par stykker, der har napset på. Jamen, fangede du dem? Nej, de var for hurtige. Var der ingen fisk? Nej. Nå. Kunne I se, hvor vandet det kom ud derovre? Men jeg kan ikke se noget. Nej. Der var ingen fisk. Nej. Så er de nok et andet sted. Hov, der var en fiskehund. Det er der en fisk. Er det nu dig? Nej, vi skal se. Vi skal se, at Johanne træk den ind. Så hælder vi bare lige. Mærk, du ikke er på vej. Går der over en fisk nu? Far, gør det. Den kommer lige fisk. Ja, det er bare. Ikke i den her runde. Det er bare, det kommer. Stor spænding, om der nu kom en fisk på. Eller det bare var en snydefisk. Der skete vist ikke rigtig noget. Og hernede sker der heller ingenting. Sådan, Johanne. Så fisker du. Vil du kigge på mig? Er det sjovt? Mhm. Så blev vi færdige med vores fisketur. Herude i Resenbro. Skellerup Fiskesø, tror jeg faktisk den hedder. Det er virkelig et fantastisk sted. Så er vi så lige heldige at få en virkelig fed solnedgang også. Men området herude er virkelig lækkert. Der er rigtig godt vedligeholdt. Der er en stor sø her. Derovre bagved der ligger der en lille børnesø. Og så er der en anden mellemstor sø herover med et shelter og en bålhytte. Virkelig, virkelig godt sted. Super vedligeholdt, og der er toiletter og bålhytte og vaskefaciliteter. Der er bare det hele. Vi fik desværre ikke noget på krogen i dag, men vi havde en hel del, der nappede på. Og vi har set en masse fisk, der var oppe at spise op ved vandoverfladen. Så det har sådan set været en rigtig, rigtig god tur. Ja, så på turen har vi også fået rådyr, der løb ud på marken herude. Vi har fået en lille rev, der var herinde i skoven, og så har bare virkelig mange forskellige fugle også. Super fantastisk sted.